bliver sat sådan der. Og det er godt arbejde. Pavlović! Og så det 3-1 til FC København. Og det var vel det afgørende. Scoringen, som løfter trykket på de her spillere. Man kan også godt fornemme det på den måde, der bliver jublet på. Det er et tungt tryk, der har ligget på dem efter de her to mislykkede missioner i Halka Superligaen. Det her, det kan skabe lidt ro omkring den. Ja, og hvilket mål. Hvilke kombinationer, der gik det altså stærkt. Pavlović. Ja, det er ikke dumt det der, så er der pyntet på resultatet. Det er de så også ved at gøre igen i dag. Godt op i fart her. Den der ligger godt, og kommer udligningen. Ponte. Det er altså flot mødt her. Pavlović, indskifteren, der endelig har fået gang i målscoringen igen, scorede altså også for ganske nylig efter sin lange, lange måltørke. Det var altså mod Horsens, og nu har han altså også scoret mod Sønderjyske. Det er flot indlæg også. Flot gennembrud fra Augustinsson. Pavlović med venstrebenet igen. Ja, der var den du. Det ligner at droppe det der, men den sidder der for Pavlović, som ramte stangen, og et vitalt udebanemål falder ned i danskernes kurv. Tak for det. Ja, det må vi sige. Det er jo selvfølgelig scoret lidt efter den samme formel som den i første halvleg. Den her er meget, meget vigtig scoring. Og forsøger det samme som sagt i første halvleg. To berøringer på den, og så sniger han den ind over det lange hjørne. Ja, det er nu egentlig meget godt sparket. Den skal vi ikke bare give ham kreditten, Pavlović. Amanfa. Nu er det Sønderjyske, der sætter de dumme bolde til. Koncentrationsvigt. Pavlović! Ja! Og så er det FC København, der er fest. Se den her attitude. De var på vej ned i et sort hul. På et par flotte mål. Det her, det vildeste, denne her aftenstund. FCK tilbage i front. Hold nu op. Og for en mand, som ikke har ramt noget som helst den sidste måned. Ikke en aflevering på 3 meter. Ikke målet. Han har så meget skud i støvlerne. Han kan lave afslutninger, hvor han drejer den op i de lange hjørne. Det er bare kraft. Det er saft. Yes. Det er fantastisk. Den her banebolden tager bare væk fra handskespidserne. Fingerspidserne fra Sebastian Milit og Ståle Solbakken. Lige nogle mænd, der har vundet et mesterskab. De er ved at slå Sønderjyske på hjemmebane. Det betyder alt.